Romantikken har også gode vilkår i det nye afsnit af The Mentalist lige om lidt. Og så er det sjældent, at en serie er så god, at man ærger sig, når et afsnit er slut. Men sådan har man det med The Blacklist. Se tredje afsnit kl. 22 her på TV3. Og husk, du kan se de første to afsnit ganske gratis på TV3 Play. What's that mean? Scenen blev sat af Restaurante fra Dr. Oetker. Programmet præsenteres af enklop.com. Blik og toner til hjemmet og kontoret. Programmet blev præsenteret af TV3 Play. FBI får tilbudt hjælp af den mest eftersøgte forbryder, kaldet Red. Red har brugt år på at lave en liste over spioner og kriminelle, som efterretningstjenesten ikke kender til. I aften gælder det en kinesisk spion i The Blacklist kl. 22. Men først skal Patrick Jane lige et skridt nærmere Red John i The Mentalist.